What the fuck? Amalia's back. Fuck, jeg er nervøs. Så er jeg tilbage på Paradise Hotel. Så surprise, surprise, men her er jeg. Og jeg glæder mig rigtig meget. Tager jeg næsten hilse, eller hvad? Hej. Mig og Amalie, vi har haft en lille flirt derhjemme på et lille stykke tid. En uges tid, 14 dage, tror jeg, den har kørt lidt. Hej, Amalie. Hej. Det er helt urealistisk, kan man sige. Altså, Amalie hernede. Den kører som ind i helvede, synes jeg. Og jeg havde overhovedet ikke regnet med det på nogen måde. Ja, og vi skal holde fest i aften. Så hvis I har lyst, så... Ej, hvor er jeg nervøs. Hvis I har lyst, så kan I bare komme med og feste med mig. Ned under i baren til en masse drinks. What do you name? What's your name? Sorry. What do you name? What's your name? What's your name? I want to like give you the hand trick.